Velkommen til Bo's Verden, hvor vi i dag har besøg af chef-scout i Randers FC, nemlig Mads Aasen. Mads, du må lige prøve at forklare dit job. Hvad er det helt præcist, det består af? Ja, altså øh, det består jo i ordet scout. Øh, ud og prøve at se, om jeg kan finde så mange kvalificerede emner til vores første hold. I så fald, at vi har nogle afgange, så er vi så godt forberedt som overhovedet muligt, så, så Søren og Thomas kan sidde og og plukke lidt i de lister, jeg sidder og laver til, til enkelte positioner. Øhm, så det handler i bund og grund om at være så godt forberedt som overhovedet muligt. Øh, være så tidligt ude som overhovedet muligt. Øh, tale med agenterne så hurtigt som muligt. Øh, sådan at, at, skulle vi sælge en profil, jamen, så har vi faktisk allerede profilen klar. Øh, en ny profil klar. Øh, ja, så hurtigt som muligt. Øh, det er et, nogle gange, hvis, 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 hvis timing er rigtig det kan man se med... med med den tilgang, vi har haft med, med Simen Balkan Nordlig øh, fra Ålesund, som vi, vi tager ind til vinter. Der synes vi, vi er sådan et skridt foran, hvor vi, hvor vi spotter noget i markedet, som vi kan, vi kan være så heldige at, at, at signe et halvt år før kontraktudløb, som så først skal ind i truppen senere. Mm. Øh, så nogle gange så, så overlapper det en til en, og nogle gange så tager man noget ind tidligere, for så at sige, så kan det være, at man allerede har planlagt en afgang på, på den position. Ikke at det der er det tilfældet, men, men nogle gange så er vi lidt, lidt tidligere ude. Ja. Øhm, så det er lidt med timing med, med udløb, men også, øh, med, vores, med vores egne afgang. Ja. Altså man kan sige, at et eller andet sted, så er der kommet lidt struktur på Randers FC, der man redder sig i Superligaen osv., der bliver en skrue på nogle knapper. Nu, nu er man ligesom der, hvor man gerne vil være, hvor man kan sige, nu kan man begynde at arbejde foran og sådan nogle ting. Når du sidder og skal, skal finde de her spillere, så skal det også give værdi for klubben, forstået på den måde. Mange gange, så kan man jo egentlig bare købe en, der er et navn, bang, give pengene for det. Mm. For man bruger også penge på, at du sidder og finder dem her. Men det kan betale sig, når man finder en Lasse Berg, eller en Norlin, som man godt der ikke? Ja, det skal jeg jo sige ja til, ja. Ja, så, så er jeg jo på den. Ja. Øh, men altså, ja. man, har, man har historisk set været dygtig til at finde øh, spillere i Randers FC, som man har kunnet videreudvikle og selv for mange penge. Ja. Og det skal vi blive ved med. Altså vi kan se at tendensen, det er bare, at unge spillere i dag, de koster bare mere, end hvad de gjorde for fem år siden. Altså mm -hmm. det, det, er, det, er en, det er en tendens, der er i, i markedet, og vi, vi oplever også på vores egne spillere, der er meget mere interesse i dag. Altså spillerne kommer hurtigt igennem, kommer hurtigt på første hold, er dygtigere i dag, øh, end de var for, lad os bare sige, fem år siden. Øh, de er bedre skole. Øh, så så man kan sige, vi skal være dygtige til at spille med salgsbare spillere Vi kunne godt lave et hold, som måske kunne klare sig en placering bedre ved at spille med ældre, erfarne spillere, mm. øh, men det kan man ikke lave en fodboldforretning på i, i vores størrelse. Altså, husker, Du snakker om dig selv, at du havde en fornuftig fod som fodboldspiller. Øh. Nå jamen, Vi snakker for eksempel også Ralf Pedersen. I var sådan, det var sådan lidt late bloomers. I var jo ikke lige dem fra ungdomsårene, der... der, der kunne se skulle være de kommende Superliga-stjerner. Hvad var det, I havde med? For I må også sidde og kigge lidt på, hvad, er det, de unge mennesker, de skal have mm. at pakke for at lykkes? Ja, så altså først vil jeg lige... Jeg synes trods alt, at Ralf havde en dårligere fod, end jeg havde, mm. hvis jeg lige må, må, må smide den ind. ja, uh -huh. uh -huh. yeah, men det er, jo, det er, jo, det der er allersværest at skavt. Det er jo personlighed. Det er, jo, det, det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål. Altså man kan jo øh, man kan jo sig til mange ting. Øh, er han god på bolden, hæder han godt, er han fysisk stærk, er han hurtig, sparker han med højre og venstre ben. Alle de her øh, lette øh, identificeringsmål. Altså det der, hvor man kan sige, det kan enhver få øje på. Men mm. det der jo er jo svært. Det er jo personlighed. Og så tilbage til spørgsmålet. Jeg tror både det Ralf og jeg havde, det var vilje. Mm. Vilje til at ville det der mål, vi havde om at spille Superliga det mere end de andre talenter, som jo havde opnået en masse måske på landshold, eller måske hurtigt været udlandet og kommet hjem igen. Jeg tror, vildt der kommer du langt. Så det, det hvordan skal man Hvordan skal man spotte det? Hvordan skal man scout det? Men det er i hvert fald noget, man kan sige, inden vi, vi signerer en spiller, så har vi også en samtale med spilleren. Vi har taget en reference på spilleren. Vi har typisk talt med en tidligere træner, som har haft spilleren. Så det er jo det, vi synes, vi er meget grundige på personligheden også. Mm -hmm. øhm, man kan ikke ramme den 100% bag hver eneste gang. Øhm, der vil altid noget være en anderledes kultur i den klub, han kom fra, end vores, og hvordan er dynamikken i truppen, og alt det her. Og nogle gange så er det jo meget spilletid. Hvis spilleren ikke hurtigt nok får spilletid, så kan det være, at det bare ikke er et godt match. Mm -hmm. Men vi bruger meget krudt på at finde en rigtig personlighed. Øhm, men med vilje kommer man man langt. Og det er jo også det, som man ser, nogle af dem, som har talent, har måske ikke så meget vilje, fordi det kommer nemmere til dem. Og det, det er sådan lidt en sjov balancegang. Vi har en uh, Nikolaj Brok der måske ikke stod forrest. En uh, Jonas Bager, der heller ikke stod forrest. En uh, Nikolaj Poulsen, der ikke stod forrest. De arbejdede så simpelthen forbi de andre med talenter. Vi har set en Kasper Fisker, der var helt nede i Jyllandsserien, inden han ligesom begyndte at forstå, mm. hvad det hele og, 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 og så kender vi jo så resten af historien, ikke? Jo. Den er, den er svær at spotte på den måde. Når man nu kigger, kigger Randers FC, og så de spillere, Randers FC har nu. Nu snakker man lidt om, at før i tiden, hvor man bare skulle overleve, og så videre, er det måske lidt andre spillere. Nu begynder man at hente lidt andre spillere ind på en anden hylde. Men kan de også det andet, hvis nu Randers FC får problemer? Man får nogle skader på nogle udsatte poster, Lasse Berg og nogle kanter og en målmand osv. Kan de andre spillere, så det her med at overleve Superligaen? Ja, altså det, det er det er ikke sådan en bekymring, der ligger os særlig nært, fordi at igen, vi går rigtig meget op i at hente spillere, der gerne vil os FC i med og modgang. Uh, vi henter ikke uh, egoer ind. Vi henter mange, der kan bidrage til fællesskabet. Uh, og det kan godt være, at vi har solgt måske toppen fra hierarkiet, siden Erik gik og Pisinger, og, og nu også Vito ham og Amstrad, ikke? Uh, men vi synes, vi har været dygtige til at, man kan sige, udvikle vores egen til at blive ledere. Uh, altså, Lavnborg har taget store skridt. Lasse bare en naturlig leder på sin egen måde, han er jo stadigvæk ung. Mm. Øhm, så har vi hentet, hentet Daniel Høgh ind, øh, som bare er en født leder. tager et voldsomt ansvar, han har været der har været en uge nu. Ikke? Øhm, mm. god, god personlighed. Men det kan vi jo gidsne om. Altså, skulle vi i 7.13 forbyde det, og alt det der stå i intuitionen, hvor, hvor vi kommer i den dårlige ende, jamen, øh, så synes jeg, at vi har så stærk en kultur blandt spillerne, men også i, i, i klubben. Altså, der er mange, der har været der i lang tid. Thomas har været der lang tid, Bertel har været der lang tid, Ralf kender gamet, Erik har været der lang tid, der sidder jo nogen på kontoret, der har været der lang tid, Søren kender gamet, jeg har været i klubben, altså jeg synes, vi, vi er et godt sted på det, altså mm -hmm. jeg tror, vi er mange, der godt ved, hvad det drejer sig om, og så må vi jo støtte og hjælpe dem alt det, vi det overhovedet kan, hvis vi når dertil, ja. gør vi selvfølgelig ikke, men, men det er jeg ikke så bekymret for, jeg synes, vi har en rigtig stærk kultur i klubben. Når man nu snakker om, øh, om en Randers FC-hold for eksempel, ikke, hvor, hvor du snakker lidt om, at øh, man henter ikke så mange egoer. Man kan sige, at jo stærkere truppen er sammen, så er der også plads til egoer. Og egoer er jo også med til at danne en eller anden dynamik, ikke? Mm. Jo, altså man skal jo have øh, på et godt fodboldhold, skal man jo have nogle individualister, der ja. kan afgøre fodboldkampen med. Mm. Og dem har vi, øh, synes jeg også, været dygtige til at finde. Øhm, en Tosin hente, har været helt afstanding, men er samtidig en fantastisk person. Mm. Stimme O'Day, det samme. Øhm, stort, altså stort navn i Europa, kommer fra en topklub i Belgien, men har tilpasset sig vores kultur lynhurtigt. Altså, Tager meget ansvar, er god socialt. Øh, og det, det er jo vigtigt for os, at, øh, at når der kommer modgang, at man så står sammen. Og det ikke er ikke egoer, der bare vil være her for penge skyld, men også godt kan lide at være i klubben. Og det, er lidt, det er lidt, der lytter mig til, at, at de er glade for at være i klubben. Altså, hvis vi snakker om det, så snakker man altid økonomi, hvor man så siger, at vi har måske øh, top 9-10 budget i Superligaen, men overpræsterer. Det må jo være en ros til selve staben. Er vi ikke enige om det? Jeg tror, jeg er en ros til alle. Øhm, selvfølgelig spillerne, det er jo dem, der skal udføre jobbet, øh, staben, øh, men også, det kan, lyde, det kan lyde ret banalt, men også sådan noget som, som vores administration. Altså, vi har nogen på kontoret, der bare elsker vores klub, som godt kan lide at komme på arbejde, og godt kan lide at være nærheden af spillerne. Altså det, det, er, det, synes jeg er stor ros, specielt, øh, speciel til, til Søren og hans team, at, at man har fået den gamle Randers FC kultur tilbage. Og så har man puttet på sportsligt også, sådan at, at, det er bare en god arbejdsplads. Folk kan lide at komme på arbejde. Øh, spillerne smiler og er glade, og de snakker med, med alle. Øh, og nu skal det jo ikke lyde øh, alt for rosenrødt, fordi når man gør det, så, øh, så når det går tilbage, så, så, kan man jo lyde, som om man ikke har set farsenhælderne. Eller, men vi er kritiske på, på næsten alt, hvad vi foretager os. Altså, det, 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 jeg synes, er det fede, at når det, når det går rigtig godt, så er vi, vi stadigvæk, kritisk, så vi kan få udviklet nogle ting, så vi mm -hmm. ikke falder i søvn, når vi nu ligger og, kan man vel også sige, overpræsterer på nogle punkter. Det er jo klart, det er sjovt nu, øh, Og som der er gået den sidste sæson, hvor man kan sige, forventeligt kan den her sæson jo ikke blive ligesom sidste år, hvor, hvor man møder Leicester i Conference League, har nogle vanvittigt fede kampe. Men den oplevelse sidste år har simpelthen også flyttet klubben. Hvilke parametre føler du, vi er stærkere på, er at have spillet det her europæiske spil? Ja, jeg synes, det tror, at måske, selvforståelsen er blevet lidt større. Altså, øhm, at vi, øh, vi ikke er den der lille kedelige klub. At vi godt kan sparke fra os øhm, selvom vi måske har mindre økonomiske muskler end nogle af de andre. At hvis vi gør det på vores egen måde, så kan vi godt lykkes øh, med det. Så jeg tror, som sagt, selvforståelsen er et par der er vokset meget. Øhm, vi er et attraktivt klub for, for spillere at komme til. Øh, vi kan hente spillere fra en højere hylde. Øh, jamen, det er vel egentlig det. Altså vi, øh, vi, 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 kører sådan set bare skibet endnu mere sikkert imod havnen. Øh, vi fortsætter ud af, ud af de strategier, der er lagt for klubben, som jeg synes er helt fantastisk. Øh, så, så det er måske svært at pege på lige den og den del, at øh, er vi, er vi vokset på, som klub på, på nogle specifikke parametre. Men ja. jeg tror, at selvforståelsen er, er blevet større hos, hos spillerne. At hvis man ikke lige kunne komme der til hjem, så kunne man altid tage til Randers. Ja. Øh, der tror jeg, at der er mange, der, der meget hellere vil til Randers i dag, end, end, mm. for bare ja, 3-4 år siden. Men hvis man kigger lidt på det her med alle de mange kampe, også i europæisk, så kan man sige, at når der ikke er så mange kampe i europæisk nu, så burde man også blive stærkere i Superligaen. Det er bare ikke altid sådan, det hænger sammen med. Så det, det, det tror jeg, historikken vil vise for, for klubber i vores størrelse. Jeg husker selv, at jeg spillede i, i Horsens, og der, der, der præsterede vi okay i Europa, men, men bøvlede meget i Superligaen. Og det er jo det, jeg har været mest imponeret over sidste år, mm. at, at vi talte meget om, hvordan kommer vi igennem det her. Hvor mange flere spillere skal der til, til de her 10 kampe i Europa. Øh, og der må jeg sige, der, der synes jeg, vi kommer rigtig flot igennem. Det er klart, at vi vil gerne have haft mere ud af mesterskabsspillet end, end Sjælplads. Men vi ligger alligevel over vores pointantal fra sidste år. Så der har vi også forbedret os. Så det både at kunne præstere i Europa. Lidt uheldig i pokalen med at ryge ud til OB, det var unødvendigt. Der kunne vi også godt have gået, gået længere. Og så samtidig præstere i Superligaen. Det synes, jeg, det synes jeg er en stor bedrift faktisk. Ja. Altså, man kan sige, at det er i hvert fald en Randers FC-klub, som, uh, som bliver kigget meget på uh, for alle eksperter. Vi ved også, med ham nordlige lige har sejnet ham nordmanden fra januar, der var stole Solbakken ind over. Og når der kommer ros fra Ståle Solbakken, jamen, så har man ligesom ramt et eller andet. Mm, <laughs> jamen jo, man det, må, det må man sige. Ja. Øh, Mads, der er selvfølgelig også det her med, at når der er mange kampe, og man har en uh, fornuftig trup, og vi har jo næsten den samme trup stadigvæk uh, antalsmæssigt, så er det også nemmere at gøre folk tilfredse med spilletiden det bliver så altså man kan sige at der er en gave i hver problem. Mm. Øh, det bliver så det næste nu at holde alle tilfredse, fordi hvis vi kigger på den tro, vi har, så har vi altså fornuftige spillere. Vi har to øh, mand på på alle pladserne. Hvordan holder man så stadigvæk den her harmoni i trummen, når der er nogen der ikke spiller? Ja, yeah, øh, det er et godt spørgsmål. Øh, altså, jeg tror på at hvis man skal have det her gode miljø som vi snakker om, så skal der være konkurrence om pladserne. Øh, for at man både kan udvikle sig som, som person, øh, som fodboldspiller, men også som hold. Øh, men det er da klart, at der bliver nogen, der er skuffet. Det var der også sidste år. Der var nogle rigtig fede kampe i Europa, hvor der var okay. nogen, der skulle se udenfor. Altså, det er ikke det, gamet. Det er det, jeg snakker med vilje. Hvis man sætter sig over hjørner og grader, øh, efter fire kampe ikke har så tror jeg typisk også, det er svært for dem at nå i mål, som den helt store fodboldspiller. Ja. Så, øh, men jeg synes at igen, at vi har et trænerteam, der er rigtig god til at balancere tingene. Øh, taler meget med spillerne øh, og giver en forklaring fornuftigt, hvorfor, hvorfor det holdet er sat, som det er. Øh, og så får man en færre chance. Og når man får en færre chance, så, så det er det jo den chance, man skal tage for at bevise, at man er god til at spille på, mm -hmm. på Randers i første hold. Så øh, alle kan jo ikke være tilfredse. Der vil altid være nogen, der er utilfredse, men sådan skal det også være. Der skal være konkurrence om pladserne. Altså, som der er nu, der kender I alle sammen hinanden i, øh, i selve styrehuset af, af Randers FC. Så har Thomas Berg, han var jo rygtet til OB på et tidspunkt, så var der snak om, at det skulle være Bertelsen eller en udefra. Bertelsen er jo også en fantastisk fyr, og det er de alle sammen. Men hvis man skal flytte sig som klub, vil det så egentlig ikke være en fordel nogen gange at få en ind med nogle andre tanker? Hmm. Jo, altså det, det, det kan da godt være. Øhm, men det kommer jo det kommer jo an på hvad man, man, man som klub vil øh, og det er jo bestyrelsen og sådan der der styrer mm -hmm. det. Øh, men man kunne se dengang med med Collin, ja. det var jo et frisk pust, øh, mm -hmm. som jo, som jo går nogle andre ting. Og det lytter jeg mig til, at Thomas lærte rigtig meget af mm -hmm. øh, uddannet også ham som træner. Men igen, jeg synes vi vi, vi er lige nu er vi er vi et, et rigtig rigtig godt sted og skulle skulle, skulle scenariet opstå at øh, Thomas ikke er i Randers FC mere, så er jeg sikker på, at vi, vi finder en øh, god løsning. Det kan, være, det kan være mange løsninger. Det kan være det kunne være Rasmus var interesseret, det kunne være en helt anden øh, mm -hmm. profil. Men øh, det er jeg sikker på, at dem det, der skal træffe dem slut, den beslutning har en god plan for. Det kunne også være, være Rasmus som cheftræner, og så med en anden assistent, der måske kunne gå ind og komme med nogle idéer og nogle visioner og så videre, som man trods alt havde en base et eller andet sted. Yeah, altså den, ja, altså den, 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 den tid kommer jo på et eller andet tidspunkt, mm -hmm. øh, jeg tror og man sætter sig i stolen på en forholdsvis klub, så ved man godt, at det ikke er for resten af livet. Så på et eller andet tidspunkt, så opstår den mulighed, og hvis det er Bertel, eller det er øh, ja, en helt anden, så er jeg mm. sikker på, at øh, de beslutninger, som både bestyrelsen og Søren har truffet hen over de sidste fire år efter vi reddede os, de har været, været rigtig gode, og det, det er jeg ret sikker på, at det fortsætter med. Er du landet som chef-scout? Er det det, du skal, eller har du et trænergen i dig i fremtiden? Altså, jeg, jeg, jeg vil sige, at jeg er enormt glad for mit job. Uh, jeg tror, vi talte om det lige før, det der med at gå på, gå på arbejde, og så, så virkelig have det som sin hobby. Altså, det, det, det er noget, jeg interesserer mig så vildt for. Mm -hmm. uh, det er jeg enormt taknemmelig over, at jeg har fået den mulighed. Uh, men om jeg har et skjult gen et eller andet sted, det, det tror jeg stadigvæk, jeg sådan roder lidt rundt i. Uh, jeg har jo fornøjelsen af heldigvis stadigvæk at være og hjælpe både Ravn på 17 og hans på 19 med noget morgentræning for de unge mennesker, hvilket jeg sætter enormt stor pris på. Det er så fedt at komme ned og sådan få græs under fødderne igen, og, og kunne få lov at nørde i de, de tekniske ting, som, som der måske ikke er så meget tid til, når de er med holdet, både med, med Ravn og hans. Det, det, det er virkelig dejligt. Det, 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 det nyder jeg. Også, og det, det er også en god måde for mig, når jeg sidder og scouter på. på på nye spillere, at jeg så kender rent faktisk vores egne spillere indgående. Både både mm -hmm. jeg kan jo sætte mig til at se deres kampe, jeg kan se dem live, men så kender jeg dem som personer også. Det, det synes jeg giver mig en lille fordel, at, at jeg rent faktisk ved, hvad jeg, hvad jeg taler om, når, når vi snakker om de unge mennesker, mm -hmm. der, der forhåbentlig skal op i vores universitetsgruppe. Men tilbage til spørgsmålet. Jeg tror umiddelbart ikke, der ligger nogen øh, træner øh, gennem i maven på mig. Øh, men man skal aldrig sige aldrig. Øh, jeg gør også lidt for at uddanne mig ved siden af, som med de her mm -hmm. træner beviser. Så lige nu, der er jeg. Der er jeg rigtig glad for at være, hvor jeg er. Hvad er du en klogere på, efter du har begyndt at sidde og scoute og sådan noget? Ja, det er svært. Jeg kan huske, da jeg var spiller, og da jeg sådan kom lidt udenfor, hvor, altså, hvor svært kunne det være. Hvorfor, hvorfor, hvorfor kan det ikke lykkes noget bedre oftere? Men jeg har fundet ud af, at der skal mange til tango i ligesom sådan en fodboldklub. Der. Det, er mange, det er mange ting, der skal gå op i en højere enhed. Som sagt, så kan man gøre sit hjemmearbejde rigtig godt. Man kan det så ofte som muligt, man kan tage de rigtige samtaler, men det at flytte en fra en kultur og til en anden kultur, det er svært. Altså, jeg er med til at finde en gut som Vincent Honorbo, som mange sikkert allerede har glemt. Det mm. Var der jo en kort tid. Vi kiggede på en anden spiller, som ikke kunne, kunne flyttes. Han ville, ikke, han ville, ikke, til Randers. Og så fandt vi Vincent, som var meget sammenlignelig med ham, vi kiggede på. Øh, og hver, at vi skulle spille nogle flere kampe i Europa, så gav det mening. Der var en plads derinde. Og det lykkedes bare ikke. Altså Personligheden, uh, lidt introvert type, vidste vi godt, men uh, der, der manglede helt sikkert nogle ting der. Mm. Uh, om det var et decideret fejlkøb, det, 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 det ved jeg ikke. Uh, han, han spillede sig selv en rolle, og, og er glad i dag nede i Ungarn igen. Ikke? Mm. Så det, jeg tror, jeg er blevet klogere på, at det er. Det er sværere, end det ser ud til. Altså, det der med at få mange ting til at gå op i en højere enhed. Ja. Randers <coughs> FCs spillestil. Er man der, hvor man vil være? Hvordan vil du definere vores spillestil? Nå, men jeg synes, vi har udviklet det, at vi kan gå ud af mange tangenter nu. Øh, fra at gå fra en, en, en meget stram organisation og, og 4-4-2 til at til at kunne spille 4-3-3, til at kunne spille øh, 5-3-2, øh, til at kunne spille 4-4-1-1. Jeg synes, vi er blevet sådan lidt uforudsigelige faktisk øh, i vores spil. Fra da fra jeg selv spillede, hvor vi, hvor vi spillede lidt mere simpelt op på en angriber, så spillede vi derfra, hvilket vi stadigvæk drager fordel af i dag, at vi kan, vi kan det. Øh, men til at vi har fået lidt nogle, nogle andre boldtyper ind, øh, nogle mere boldfaste, starter jo nede ved, at Simon Graves kommer ind i midt vores som er en, en, en rigtig god fodboldspiller, for at vi lader ind, øh, som, som bare gør, at, at, at vores hold er blevet måske mere seværdigt. Øh. Så jeg synes, vi har fået nogle, nogle, nogle flere tangenter på, som. Som, som, kan gøre os lidt uforudsigelige. Kommer også lidt ind på, hvilke slags kantspillere spiller vi med. Um, er det nogen, der er det dybte løber, eller er det nogen, der går, som Greve kunne gå ind i banen og lave overtal? Så, så det, jeg synes, vi er blevet, ja, nu har jeg sagt nok, men, men måske lidt mere uforudsigelige i vores spil. Mm. Hvad er det, man stadigvæk kan flytte på sig? det kan vi gøre hver eneste dag. Mm. Vi, stiller, vi stiller stadig store krav til hinanden. Vi skal rykke os, både som hold, men også som, som det individuelle fodboldmenneske, skal vi kunne rykke os. Uh, vi skal udvikle på dem, dem vi har, uh, og så skal vi selvfølgelig stadigvæk flytte klubben. Uh, igen, der er blevet truffet nogle, nogle sindssygt gode beslutninger, synes jeg personligt, i, i, i klubben. Det er jo fristende, når man får de her Europa-millioner, og går ud og reinvesterer dem i det sportslige budget, og så siger, men så kan vi jo købe bedre fodboldspillere. Men det er typisk ikke en til en, det kan du ikke gøre hen over natten. Uh, så det har vi... Det har vi det, har vi, det har vi blandt andet puttet i, i, i bedre faciliteter i loungen. Øhm, vores træningsbane er blevet opgraderet med, med vand i, øh, så vi selv kan stå på vandingen dernede. Meget bedre græsbane, det er blevet hegnet ind. Der er kommet en helt sprit ny kunststofbane, som meget snart er blevet, bliver taget i brug. Øhm, så selve infrastrukturen og, og det, det, det daglige arbejde er blevet, øh, blevet bedre i Randers FC. Mm -hmm. og det, er, så er nogle, det er sådan nogle ting, som, som jeg synes er den rigtige måde at gøre det på. Øh, når vi har besøg af spillere nu, som, som vi måske skal kontakt med, så nævner de vores faciliteter som helt fantastiske. Altså, øh, vi skal også til at gøre noget ved vores omklædningsrum igen. Jeg øh, har købt øh, en kryo som er den her til at restituere bedre. Øh, så øh, jeg synes, vi er et rigtig godt sted, det må, mm. jeg, det må jeg sige. Altså, jeg er imponeret over det arbejde, der bliver gjort. Ja. Det er en spændende udvikling, kan man sige, klubben den har været igennem her de sidste fire år. Det er der slet ingen tvivl om. Øh, og vi, vi, der bliver jo tit snakket om det her med, at øh, FCK, Midtjylland, Brøndby øh, vil være klubber, AB, som kan gå hen og ramme dansk mesterskab. Kan vi nogensinde det, tror du, i fremtiden? Ja, der skal jeg næsten sige, at jeg skal ikke det. Uh, det er klart, der skal, der skal vi er næsten op og ramme et mirakel, ikke? Men, jo. Men lad os nu se, altså, det ser ud til, at både Midtjylland og FCK slider lidt med det nu. Øh, vinduet er selvfølgelig ikke lukket, der kommer et vindue igen til januar, hvor der kan ske ting og ikke? og jeg siger ikke, at vi er oppe og konkurrere med dem, men, men, som man så det med OB, HV, hvis, hvis alle ting øh, spiller, og man får sammensat et, øh, et, utroligt stærkt mandskab, så siger jeg ikke, at, at mesterskabet kan gå til en, til afsætter af allerede i år. Jeg tror ikke, jeg tror ikke nødvendigvis, det bliver os, men, men, for at vi skal det, så skal vi, så skal vi så skal vi godt nok ramme den i røven, så skal vi godt nok Jeg ja. skal sol Men, men der. så er det jo også med Esbjerg, der lige pludselig havde et hold, der bare er ikke? Det. Ja. ja. på det en tidspunkt. Ja. Ungdomsafdelingen, hvor, hvor, stærk er den, Mads? Og jeg synes, den står... Med andre klubber. Jeg synes, den står, står flot. Jeg tror, Peter, vores talentchef, har, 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 sagt, at, at sidste år, så var vi, vi best of the rest, som man næsten siger i, i Formel 1, ikke? Altså, der er nogen, der er meget, meget svært at konkurrere med. Men så, så, så ligger der nogen i, i et spænd fra placering 5 og nedad. af og der tror jeg samlet set, at vi, hvis jeg husker rigtigt sidste år, hvis man blander 15, 17 og 19, bliver, bliver en flot 6. plads. Og det er altså, det kan måske lyde lidt kedeligt, men det, er, mm. det er sgu en flot præstation. Altså vi lægger virkelig også og får noget for pengene i ungdom. I år har vi, har vi Oliver Jensen, som er kommet fast med op i truppen. Vi har en en Mikkel Brun og en Jeppe Kusk, som træner fast med, som vi faktisk forventer os rigtig meget af. Så jeg synes hele tiden, der kommer, kommer gode, kvalificerede talenter op, og, øh, og, det er også noget, vi holder, holder særlig øje med. Øh, der er ikke noget, vi hellere vil, end at skubbe vores egne talenter igennem. Det er så alt både bedre og billigere at få dem op i truppen, men det er at rekruttere udefra. Så øh, vi, skal, vi skal øve os rigtig, rigtig meget i og stadigvæk at, stadigvæk at, skubbe på i den der talentudvikling der. Fordi lige nu, og det siger jeg ikke for, at vi, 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 vi skal, vi skal bare rose hinanden, men lige nu er vi et rigtig godt sted der. Mm. Nu siger du best of the rest, og hvad er det, de andre kan? Om de har flere penge. De re kan Vi er jo, som jeg tror også Peter siger, vi er jo anmeldere på mange talenter. Mm. Øh, vi vil jo rigtig gerne rekruttere lokalt mm. i, i rundt omkring. Men, men, nogle gange så opstår der nogle huller på positioner, hvor man skal rekruttere udefra. Øh, og der er vi jo ikke første når, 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 vi bevæger os ud på banerne. Så står Midtjylland og Brøndby og Nordsjælland og FCK og hvad de ellers sidder. Øh, men at vi kan konkurrere mod OB og, OB og, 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 de andre sådan subtop det synes jeg er flot. Altså, det, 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 er jeg imponeret over, og der bliver gjort et, et, benhårdt stykke arbejde. Du kender det jo selv, du har jo en søndag ind omkring det. Ikke? Du ved, hvor meget hvor store krav, der bliver stillet til unge mennesker i dag, Ikke? Det er jo det er jo lige før, det, det, er, det er fodbold før skole. Ikke? Ja, det er det ikke, men, men, men det er, det, er, det, er, er, er tof, som unge mennesker at skulle bruge mm. så mange timer på det, og der er mange fravalg. Altså, der er ikke meget rent i byen, og man kan jo knap nok tid til en kæreste, ikke? Og... Men nu siger du selv, det her med, at du kan se de unge mennesker, der, de er et helt andet sted, end I var, da I var unge, osv. Mm. De træner meget, som du selv siger. Træner de måske næsten for meget nogle gange? Kan man træne passionen ud af dem? Ja, det, det, kan du. Men igen, det synes jeg er individuelt. Nogle har brug for det, andre, andre, har måske brug for, for at have en lidt længere ferie, eller, mm. eller, eller, måske stå en træning over. Eller, altså, det, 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 er jo der, jeg synes, man er kommet langt med både fysiske træner på ungdom, mange har mental træning. der, der synes jeg, der synes jeg at vi som klub er rummelige. faktisk også helt op på, på niveau Ja, der kommer der en og siger, nu tror jeg, nu vil ikke sætte navn på, men jeg ved at der kommer en og om man kunne få fri på par dage til et bryllup, når vi, når vi er gået på ferie. Og det, der bliver bare så ja jo. Altså, det, det der, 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 synes jeg, vi er, vi er en rummelig klub. Øh. Det er faktisk, det er rigtig udtryk, det her med rummelig, fordi dengang Thomas Bær, han øh, skulle have konfirmation med sin søn, der blev medierne at skrive det op, hvor man tænkte, herre gud, øh, Bertel kan sagtens slå med det her, og Thomas Bær har været inde over træning hele ugen, hvad er problemet? Mm. Altså, konfirmationen er vigtigere end fodbold et eller andet <laughs> sted. Ikke? Det er, Randers er gode til det her med at egentlig at tale ting lidt ned roligt nu. Mm. Altså, det er en fornuftig klub. Det, det oplever jeg. Nogle ja. øh, nogen vil jo kalde det kedeligt. Ja. Øh, men jeg kalder det ansvarligt. Altså, det synes, øh, jeg synes, vi er dygtige til mennesker. Øh, der bliver jo altid være, være, være unge mennesker, som, som kommer herfra i deres U19-tid, som jo så ikke har været plads til på Superligaen. For det er jo et kæmpe stort step. Mm -hmm. altså, hvis Hans han har 18-19-20 mennesker i en trup, øh, fordelt på, på to årgange selvfølgelig, så, så skal der jo nogen, så er deres, så er deres ungdomstid jo forbi. Mm -hmm. Men vi kan jo ikke tage 10 i en Superliga-trup. Så det er jo en hård i det der. Øh, og skulle gå fra U19-fodbold og så direkte op i en Superliga-trup. Det, det, er, det er virkelig et virkelig hårdt nåløje. Mm. Man skal opføre sig ordentligt, når man siger farvel til folk, og ser, at man ikke kan hjælpe dem videre. Mm. Men det er jo også det, som man kan mærke, som du selv siger, det der med, det er måske ikke, fordi man forlanger så meget for spillerne, at spilleren har nemt ved at komme til Randers og komme videre. Og det gør jo også et eller andet sted, den her snebold begynder at rulle, at folk vil gerne til klubben, fordi de ved, at man bliver hjulpet videre. Ikke? Det betyder meget, at, at, at øh, folk, der, der er mennesker, der har været i klubben, men også sådan er perifære i snakker godt om klubben. Altså, det betyder jo meget at have et godt øh, ryg og image. Og det var jo det, der var lidt på vej væk tilbage, da jeg der i, i, 18, ikke? At, at, det var sgu sådan lidt. Der skulle man helst stikke op, hvis man kunne undgå det. Der var, der var sådan lidt et gale, gale hus. Ikke? Øhm, det er bare et helt andet sted, vi er i dag. Men er det ikke vildt, når du sidder der i dag og kan se, hvordan det hele fungerer i dag? Hvordan kunne det gå så galt? Det er jo vanvittigt. Et eller andet Jamen, sted. Jeg, jeg... En, en kæmpe klub vi fik øh, ja. i hvert fald sparket meget ud. Det, det ja. var nok, øh, ej, men, men jo, jo, altså, der sker jo mange ting undervejs. Altså, der er jo mange beslutninger, som man skulle have lavet om, øh, når man kan, hvis man kunne få lov til det øh, efterfølgende. Men jeg tror, jeg tror den streg den er slået i det sand. og jeg tror, dem der var med til det, har vel udtalt sig mange gange nok om det, mm. at, at der blev truffet nogle forkerte valg. Og, og man har ligesom lært at det, ligesom i stadig er kritiske, selvom det går godt. Altså det, det er hele tiden med den for ikke? Jo jo, det er jo, det er jo forhåbentlig øh, det, vi aldrig skal tilbage til. Ja. Øhm, vi, kan jo ikke, vi kan jo ikke kigge ind i glasskuglen og sige, at vi ikke får et hårdt år på et eller andet tidspunkt. Rent ja. sportsligt igen. Øh, men så ved vi nok i hvert fald, hvordan, øh, hvordan vi ikke skal gøre. Ja. Øhm, selvom jeg synes, det var, det var et frisk pust, det der skete undervejs. Altså, der, der, der skete jo nogle ting. Vi rykkede os jo kommercielt, og der var jo lidt mere bevågenhed og med det her tv-program og alt det her. Der, der, Folk fik jo det godt indblik i Randers, og vi åbnede mm. os lidt mere op. Ja, vi så timer det med næsten. Og... Altså jeg vil sige, at de der tv-folk, de må virkelig have fået noget for pengene. Ikke? Altså det, er jo, det er jo næsten jo næsten at det så lykkes lige til sidst at redde os. Så... Ja. Jeg har næsten gemt det bo nu. Ja. <laughs> vi, vi er heldigvis videre, vi er et ja, rigtig godt sted. Et forsigtigt bud på en uh, placering efter grundspillet i år. Hvad tror du? Efter grundspillet så er vi meget tæt Superliga i år, som du så siger. Ja, må det ikke vi have os med i, i, top 6 igen? Ja. Det håber jeg. Jeg siger tusind tak for snakken, Mads, og øh, du må tilbage til computeren, skal. Ja, <laughs> tak. Selv tak.